Velkommen på Himmelbjerget. Himmelbjerget er eksklusiv tårnhøjden, en 147 meter høj bakke mellem Ry og Silkeborg. Bjerget, eller rettere sagt bakken eller skråningen, er dannet ved at istiden har fjernet jord i den tunneldal, der senere blev til Julsø, som ses under Himmelbjerget. Helt frem til 1847 var den generelle opfattelse, at Himmelbjerget var Danmarks højeste punkt. Hvad er så det højeste punkt? Ja, i år 2020, så er det faktisk toppen af Storebæltsbroen, der ligger 254 meter over havets overflade. I 1854 stod Silkeborgs grundlægger, Michael Drewsen. Han stod i spidsen for afholdelsen af en grundlovsfest på Himmelbjerget, en fest, der gav grobund til mange efterfølgende fester. Også i dag afholdes der grundlovsfester på Himmelbjerget, og stedet er også et yndet udflugtssted på grund af den storslåede natur og udsigt, og man kan blandt andet se til Silkeborg, Svejbæk, Møle, Laven og Ry. Og fra og til netop Ry, der kan man vælge at sejle med rutebådene til og fra bunden af Himmelbjerget, og ligeledes kan man fra og til Silkeborg sejle til og fra bunden af Himmelbjerget med rutebåde. Fra og til Silkeborg, der kan man videre vælge og sejle med det gamle dampskib, en juldamper, bedre kendt som Jejlen. Himmelbjerget er virkelig en udflugt værd.